Ej, jeg har bare haft en overfed dag. Det har bare været cool. Ej, det lyder super skønt. Men fortæl mig, min ven, hvorfor har du gjort det? Det er fordi, jeg har haft the most epic fag ever, AP. Og vi har bare en total nice lærer. Hun er bare so fresh. Hun lyder godt nok også som en dejlig... ¿De qué están hablando? Ay, me encantaría poder hablar con ellas. No entiendo. Har du svært ved at forstå dansk? Sí, sí, sí. Så kan vi hjælpe dig. Sí, sí, Tag sí. en danskundervisning hos os, og så er du klar på ingen tid. Sí, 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 sí. Fik du afleveret din dansk overdag? Nu forstår jeg det hele. Jeg er så glad. Har du svært ved at forstå dansk? Yeah, sí, sí, sí. No forstår jeg.